dreng ved Mongo-Bongo-floden. Han havde fjer på hovedet og messingring om foden. Han havde bare bukser på, og de var som en blåt og strå. Men Håre synes det var flot, for han var en ægte hottentot. Godnat, Mik. Jeg gynger lidt. Det gør hottentotter. Der boede også kongen selv og kongens undersåtter. Og kongen han var tyk og stor, med ring i begge næsebor. Det synes han var vældig, for han var en ægte hottentot. Det er vores camp. Mik han er lige gået i seng, han har lige sagt godnat. Han har lyst til at sove. Så har vi bål her. Det er ved at gå lidt ud. Og så har vi taget alting ind, undtagen lige, jeg skal lige have siddet og have en cigaret og sådan noget. Og Mik og Rune er som sagt kommet. Mik han sover i hængekøj. Og vi har taget et bord hen, så nu har vi haft sådan et dejligt sted med. Og Mik han havde øl med, det var dejligt. Juicen den er fyldt med vand, det er kedeligt. Og vi kan lave kaffe, det er også dejligt. Det laver vi det her. Kaffekop og kaffekoger. Og så har vi Rune herinde. Min kasser, så kasser. Ja, han bor inde sammen med mig. Jeg har alt det her råd, tasker og puder og sådan noget. Jeg var lige over med Mik med en pude. Her står en bange. Mens alle hottentotter sov, og Håre vågnede var vist godt. Jo, han var en ægte hottentot. Vil du sige noget, Rune? Så godt. Så godt. Er du træt? Ja, lidt. Skal vi ud og bade i morgen? Skal vi? I morgen tidlig? Ja, skal vi huske at filme os. Ja. Og nu blev det helt uskarpt, det er ikke finde ud af. Det er også meget skarpt. Ja, så gør det. Det var rart. Det er også meget skarpt. Det er meget skarpt lys lige face. Kan man se mig nu? Ja, jeg kan sagtens se. Om så godnat. Så godt, det har været en god dag. Vi kan lige prøve, så går jeg lige ud nu og viser månen. Jeg viser lige månen. Og bålet. Ja, bålet, det har vist bålet, men månen er pissegod morgen. Jeg ved ikke, om det virker med blitzen på det. Og så, jamen det ved jeg ikke, kan man gøre det, mens det kører? Og det kan man ikke. Alting trykker godt på grund af en lille hottentot. Prøv at høre musikken også. I får lige det sidste. Og kongen blev så vældig glad, ja alle blev så glade. Og kokken bagte vin og brød og skænkede chokolade. Så dansede de den hele dag til kongens store velbehag. De dansede både swing og hot, for det gør en ægte hottentot. Og Håre måtte træde frem for selve kongens trone. Og kongen gav ham skjold og spyd og til og med en krone. Og kongen sagde blandt mine mænd, du være skal min bedste ven, og følge mig i stort og småt, for du er en ægte hottentot.